Velkommen til MITV. Mit navn er Amanda. I den her lektion skal vi snakke om spændinger. Vi skal snakke om, hvad de eventuelt kan komme af, og hvordan vi også kan komme af med dem. Og så til slut så skal vi gennemgå 5 helt normale dårlige vaner, som vi gerne vil undgå, når vi synger. Vi kender alle sammen til en spænding. Følelsen af, at en eller anden muskel er stram og simpelthen strammer op. Og nogle gange kan det endda gøre lidt ondt. Og de her spændinger kan komme med mange forskellige ting. Det kan være, at vi simpelthen har en dårlig kropsholdning, når vi sidder. Vi er lidt kollapset. Eller når vi går. Det kan være, at vi er skæve i ryggen. Det kan være, at vi har spændinger i kæben. Vi skærer tænder i søvne. Eller vi spænder meget i kæben, når vi taler og når vi synger. Det kan også være stressrelateret, hvis du har et super højt tempo i din hverdag, mange bolde i luften, så spænder kroppen op, især omkring maven nogle gange, fordi den prøver at klare sig og følge med på det der niveau der. Så det er rigtig godt at prøve at lægge mærke til, hvor du spænder op, identificere de steder, og så skal vi snakke lidt om, hvordan afhjælper vi så de spændinger. Når vi skal synge, skal vi selvfølgelig bruge nogle muskler. Som vi snakkede om i sidste lektion, så skal vi bruge vores støttemuskel, som vi identificeret sidder lige her omkring. Så den skal vi have aktiveret, men vi skal ikke have aktiveret alle mulige andre muskler, der skal spænde op, imens vi synger, for de vil bare være en forhindring. Så vi skal have hjælp af støttemusklen. Vi skal ikke forstyrres af alle mulige andre muskler. Typisk så kommer mange af os til at spænde op i vores nakke, eller i vores skuldre, i nogle af vores læber også. Det kan godt være, at man ikke lige tænker over det, men læberne kan også være et sted, hvor vi spænder. Også i vores kæbe. Man oplever at blive øm her i siden især. Og så i vores strubeområde, simpelthen det spænder til, når vi skal synge. Så nu skal vi snakke om, hvordan vi kan afspænde nogle af de her områder. Vi skal lave nogle udstræk, som jeg vil guide jer igennem. Simpelthen for at komme ud af de her spændinger igen. Vi kan afspænde en muskel på 2 forskellige måder. Enten så kan vi, eksempel med struben, vi kan strække den ud. Og det vil jeg gennemgå med et lille øjeblik. Vi kender det også fra, når vi har dyrket sport, at vi bagefter strækker ud, simpelthen for at spænde musklerne af bagefter. Så udstræk er en måde at afspænde på. Og derudover så kan vi også massere, simpelthen som vi kender fra helt normal massage. At du har en spændt muskel, og så trykker du på den. Og det du gør, når du masserer, det er, at du faktisk stopper din blodtilførsel lige i det område, hvor musklen er stram. Og så giver du slip, så strømmer blodet til, og det har ligesom en afspændende effekt for musklen. Mange af os oplever, at vi kan spænde op i struben. Og struben, den kan vi godt trykke på, men i dag skal vi lave et udstræk. Og det er også det, jeg vil anbefale dig at gøre, for eksempel som en del af din opvarmning derhjemme. Jeg sætter mig lige her fra siden, så I kan se mig fra siden. Det vi lige starter med at gøre, hvis du sidder på en stol derhjemme, så tager du dit ene ben over det andet. Simpelthen for igen at få det her, den her runding hernede i lænden, at blive helt flad. Og så lægger du dine hænder her på dine kraveben. Og så kører du hovedet op i loftet her. Så du kigger op mod loftet. Så vil du opleve, at det strækker her på forsiden. Og det er det, vi kalder et grundstræk. Sørg for at få en dyb vejrtrækning på. Den er nemlig også med til at afspænde din strube. Det vil jeg gøre i cirka et minuts tid. Så du sidder her med benet over det andet ben. Du lægger dine hænder på dit kraveben. Og så har du simpelthen bare retning op mod loftet. Og hvis du ikke oplever, at det strækker specielt meget, så kan du lave sådan et underbid, og så vil det strække lidt mere her på forsiden. Vi har en masse muskler, der løber hele vejen ned fra kravebenene og op til hagespidsen her, som vi kan udstrække, som vi lige har gjort sammen. Men derudover kan vi godt massere en lille smule på struben. Vi kan godt have lidt sådan en berøringsangst omkring struben, fordi at vi jo ved, at hvis vi virkelig trykker hårdt, så kan vi godt føle os lidt kvalt. Men der sidder her, lige i midten af struben, en masse brusk, som beskytter luftrøret. Og det er rigtig stærkt. Det er kun sådan, hvis du glider med dine fingre
hele vejen ned gennem struben, så er du stød på dit luftrør hernede, og det kan være lidt ubehageligt. Men så længe du er på midten, sådan i toppen af struben, så vil du faktisk bare have med brusken at gøre. Så det må du faktisk gerne røre ved. Så det du kan gøre, det er igen, lægge det ene ben over det andet, så du bliver bred i ryggen. Ha' den ene hånd her, kig lidt opad. Og så simpelthen bare med to fingre omkring den her brusk her, den her udbuling på struben. Træk en lille smule nedad. Og bare sørge for at trække vejret dybt undervejs. Det der sker, når vi ofte er spændt i struben, er at den sidder en lille smule højere, end den egentlig skal. Så når vi laver de her nedadgående træk, så er vi med til at afspænde den. Så du kan for eksempel lave 10 træk nedad, og så derefter lave dit udstræk. Og et andet sted, hvor vi kan spænde op, det er simpelthen i vores læber. Og det kan simpelthen også være med til at låse vores lyd, hvis vi ikke er afslappet i det her område. Og der kunne du lave sådan en lille lydøvelse, hvor du siger... Du er helt afslappet i dine læber, så bare kører i sådan nogle rutsjebanesving her. Og vi kan faktisk nå nogle ret høje toner med den her øvelse, fordi vi spænder fuldstændig af over modet. Så det kunne du gøre en 5-10 gange som en del af din opvarmning. Kæben er også virkelig et sted, hvor vi kan spænde op. Det er stadig et meget, meget typisk sted. Og på kæben, der kan vi ligesom trykke og massere i to forskellige muskelgrupper. Allerførst, så kan du tage din knur her. Så kan du finde det sted lige under dine kindben her. Hvis du prøver at tykke sammen med dine tænder, så vil du mærke, at der er sådan en muskel, der popper ud her. Hele vejen ned langs din kæbe her. Så hvis du tager begge dine hænder her, og finder stedet på hver side, helt ude ved kanten, så kører sådan nogle her cirkelbevægelser nedad. Så får du færdig den her tykke muskel. Og hele vejen ned til hagen, hagespidsen hernede. Og den tur her kunne du tage 3 gange. Og bare husk at trække vejret dybt imens. Og det er ligesom med til at afspænde din muskel. Og et andet sted, som ikke er på kæben, men som hænger sammen med kæben, det er din tændingsmuskel. Hvis du tager 3 fingre her og finder din tænding lige heroppe, sidder der tændingsmusklen her. Som sidder fast indenunder her, indenunder kæbestykket her, og kan trække kæben tilbage, hvis den er enormt spændt. Så den kan du også massere ved at tage dine 3 fingre her, finde tændingen og massere i tændingsområdet. Og den går op på dit kranie, så du kan fortsætte lidt op af hovedet her, bare lige op. Og tilbage igen. Så kan du gå lidt skråt. Den tur kunne du også tage 3 gange. Så nu har vi lige gennemgået det her med at massere kæben og dermed afspænde den. Men ud over massage kan vi også bruge sådan en her bold til ligesom at afmontere kæben eller sætte den ud af spil, især når vi skal synge. For det vi jo ofte oplever er, at kæben spænder op, når vi taler eller når vi synger. Så derfor vil jeg lige gennemgå en øvelse, hvor vi sætter lidt lyd på. Vi laver en lille lydøvelse, og så faktisk har den her bold i munden. For det vil gøre, at vi sætter kæben ud og spiller, så den ikke kan blande sig. Og jeg synger på lyden NG. Det lyder sådan her. Så synger jeg simpelthen melodien. Jeg starter på et C. Jeg har sådan en helt normal klaver-app på min telefon. Det kan også være, at du har et klaver derhjemme, eller en guitar, eller et eller andet, du spiller på.
Så kan du tage det frem. Starter på sæd her. Og så bevæger jeg mig lidt ned, lige en halv tone ad gangen. Og næste tone vil så være B'et. Og så bevæger man en lille smule ned. Og der vil jeg anbefale dig ligesom at bevæge dig ned til din bundtone, hvor du virkelig føler, at nu kan du ikke komme mere ned. Og så at gå tilbage til C'et, din midtertone, og så bevæge dig op til, du ikke kan komme mere op. Så op til din toptone i dit spænd eller dit register. Så det gør vi nu sammen. Så jeg har den her bold her. Jeg starter lige med at sætte mig med mit ene ben over det andet, og det er netop for at få udrettet det her sted i lænden, vi har snakket om et par gange, så vi bliver runde, vi bliver brede i ryggen. Og så placerer jeg simpelthen bolden i munden. Og så synger jeg min melodi. Så går jeg en halv tone ned. Og så fortsætter jeg ned til min bundtone. Så vender jeg tilbage til C'et. Vi kan lige blive mindet om, hvor det er. Så vi tager vores app frem, eller vores klaver. Og igen er det her NG. Så nu har vi ligesom bevæget os lidt ned i registeret. Så vender vi tilbage til C'et, som var vores udgangspunkt og vores start, vores starttone før. Det lyder her. Nu bevæger vi os en halv tone op ad gangen. Det vil så være vores næste trin. Så vi starter her. Og så en halv tone op. Og så bevæger du dig op til din toptone, indtil du ikke kan komme længere. Så det er sådan, du bruger bolden her, simpelthen til at sætte kæben ud af spil, til at afspænde den, mens du synger. Hvor du både går ned i bunden, derefter i midten igen, og bevæger dig opad. Så vil du opleve, at din stemme føles mere fri, mens du øver. Og det er både sundt for stemmen, og det har også en effekt på din lyd. Hvis du er en af de sangere, der har mange spændinger i din ryg generelt, det kunne være hele vejen ned fra lænden og op på midten af ryggen, det kan være imellem dine skulderblade, i skuldrene eller i nakken, så kan du også med fordel bruge sådan her bolde, især hvis du skal gøre det selv, så kan du bruge boldene til som massør, kan man sige. Du kan enten bruge en væg. Det er svært at ligesom tage bolden og massere sig selv, fordi vi har ikke så lange arme. Så vi skal bruge en eller anden modstand at stå opad. Og det kunne være en væg for eksempel. Så jeg ligger ligesom bolden der, hvor jeg oplever at være spændt. Og så står jeg op ad væggen og lægger min vægt derimod. Og så vil bolden bruges som massør mod min spændte muskel. Det kan også godt være, at du vil ligge ned. Så kan du placere dem på hver side for eksempel af rygsøjlen. Ligge oven på bolden og ligesom lægge din vægt ned mod gulvet i stedet for væggen. Og på den måde afspænd musklen. Så det er bestemt også en måde at bruge bolden på. Så nu har vi gennemgået en række forskellige muskelgrupper, som ofte er spændte hos sangere. Og jeg har forhåbentlig givet dig nogle redskaber til, hvordan at du kan strække dem ud, og hvordan at du kan massere dem væk. Så det håber jeg, at du kan tage med videre.